Hej. Jeg sidder med et spørgsmål fra en ældre kvinde, der lyder sådan her. Mit fysiske problem er at åbne mit hjerte. Mit blodtryk er for højt. Min søvn meget svingende. Jeg mediterer dagligt på fred. Fred i min krop, fred i mine følelser og fred i mine tanker. Jeg åbner mig for fred. Med samhørighed med enheden. Jeg beder om at åbne mit hjerte, mine blodårer og alle mine sanser. Og siger, at jeg er fuldkommen ond, og alt er, som det skal være. Det er en daglig praksis, og jeg har gjort det i 5 måneder. Men, jeg ændrer ikke mit blodtryk. Min vilje til at få det til at lykkes er stor, men jeg tænker også på, om jeg forstår at meditere rigtigt, og ja, så skriver du mere, at du mærker energien, men ikke får mere end billeder, farver osv. Og du vil gerne have hjælp til at forstå, hvordan du får åbnet dit hjerte rent fysisk. På sjælsplan ved du, at alt er, som det skal være, men du tænker, at du også må lære at udvikle dig gennem kroppen. Ja. Yeah. Der er jo ingen tvivl om, at du er et menneske, der har valgt lyset meget stærkt. Jeg kan mærke den her viljesenergi, som er din kæmpe store force. For du ved, hvad du vil. Og du mediterer på sandheden. Men den her meget stærke vilje har også en bagside. At ville ændre på noget. For det vil du gerne. Du vil gerne det her blodtryk i orden. Det er faktisk at gøre blodtryk til noget virkeligt. Det er at gøre drømmen virkelig. Og når vi gør drømmen virkelig, så holder vi den fast. Så den her meget stærke energi, du har på at få vendt tingene til det lyse og ville lyset, er også din hindring. Det er der, du går ind og bliver en person i drømmen, som skal have orden på tingene. Jeg kan forestille mig, at du er et... Det er ikke for at drille dig, for jeg kender det fra mig selv. Et ordensmenneske, der gerne vil sådan have tingene i de rigtige skuffer. Blodtryk, for højt blodtryk, svingende søvn, handler ofte lidt om det samme. Det handler om en meget stærk mental kapacitet, mental styring. En tro på, at du er en person, som kan få nogle ting til at ske i drømmen. Det jeg ville anbefale, det er 2 ting. Dels at huske, at der er ikke nogen dig i drømmen, der skal få ting til at ske. For alt er virkelig allerede, som det skal være. Du er ånd, du er ikke en krop. Ånd er hel. Det er i troen på, at vi er en krop. Troen på, at der er mig som krop, og de andre som andre kroppe, der giver adskillelsen. Der giver det
det manglende flow, der giver følelsen af at være en person, der skal gøre og udrette noget. Rette op på noget. Når du husker, at den du virkelig er, er hel, har ikke noget blodtryk eller nogen krop eller nogen søvn at forholde sig til, er fuldstændig på plads, er fuldstændig, ja, hvad for nogle ord kan man bruge? Bare helt i orden, sørget for, så gør du den ene del af det, der skal gøres. Det gør du allerede, kan jeg høre. Den del har du faktisk meget på plads, når du mediterer på, at alt er, som det skal være, at der er fred. Den anden del er at give noget mere slip på det, der er i drømmen. Når der er højt blodtryk, er der som regel i hvert fald følelser, der er holdt tilbage, trykket ned. Tit vrede. Man kan sammenligne det med en dampkedel under tryk. Altså, hvis du kan forestille dig, hvordan, at hvis du tager låget af kedlen, så siger det, men der er et låg på, når blodtrykket er for højt. Der er modstand i systemet. Og som jeg mærker det, det jeg får på dit brev, så er det modstand på det, der ikke er i orden. Bedre at kunne lide de gode følelser i drømmen, end de negative følelser. Jeg kender det så meget. Den der tendens til hurtigt at ville have de negative følelser vendt, transformeret og lavet om til noget, der er mere i overensstemmelse med det, vi kender som sandheden. Det er dybt naturligt at have den her trang. Men det er også en, det symboliserer også modstand. Hvis du trækker dig tilbage og ser på livet som, eller på illusionen som det her sort-hvide skakspil, så er det at holde med de hvide brikker og sige, at de sorte er ikke helt okay, de burde også være hvide. Men det er ikke sådan, vi ophæver illusionen. At ophæve illusionen er at se på det hele og se, at de sorte brikker er lige så okay som de hvide. Der er ikke noget som helst af det, der er virkeligt. Som regel har vi ikke lige så meget brug for at tilgive de hvide oplevelser, de hvide følelser, de hvide personer, de hvide tilstande i kroppen. Fordi der ikke ligger lige så meget ubehag og skyld bundet op her. Men vi gør os selv en tjeneste ved at minde os selv om, at det heller ikke er virkeligt. Når så det sorte viser sig, de sorte brikker, de sorte følelser, de sorte omstændigheder, de sorte tilstande i kroppen, så kan vi bruge det til tilgivelse. Og tilgivelse er at huske, jeg er ånd, og jeg ser på det her blodtryk, eller søvn, eller hvad det er. Og jeg husker, at det er ikke et udtryk for sandheden. Jeg ser igennem det. Jeg tilgiver det. Jeg husker, at jeg er en uadskillelig del af lyset af Gud. Og at jeg ikke fortjener ubehag,
smerte i nogen form. Jeg tilgiver mig selv for at drømme, at der er noget, der ikke er i orden. Og det er lige meget, hvad vi kalder det. Der vil altid være noget, om det er blodtrykket, naboen, partneren eller ja, alderen. Der er altid noget at tilgive, når vi ser på drømmen. Indtil vi ikke længere hopper på og gør det virkeligt. Så du kan tilgive det ubevidste behov, der ligger for at give dig selv en ubehagelig, smertefuld oplevelse. Og husk, at det er der ikke brug for. Det er ikke Guds ønske for dig. Og så kan du give dig selv lov til at opleve de sorte prikker med mindre modstand. De sorte følelser, som du måske kunne jeg forestille mig, nu kan jeg se på din alder, at du er fra en tid, hvor opdragelsen var lidt mere kontant, og næsten alle fra din generation har virkelig lært, at der er bare ting, der ikke er okay. Der er følelser, der ikke er i orden. Hvor du kan gå den anden vej og sige, jamen, det hele er prikker i det samme spil. Alle prikkerne kalder på kærlighed. Det er kun, når vi åbner os for hele puslespillet, at vi får oplevelsen af, at det bringer harmoni med sig. Så det er at gå en vej mere i retning af at favne det hele. Alt hvad der er i dig og de andre. At favne mere end at ville have orden på. Så giv dig selv lov til at mærke din vrede, når den kommer op. Irritation, sorg, kederlighed. Eller måske ser du det i nogle andre. Giv dig selv lov til at favne det, uanset hvor det er, de sorte brikker. Kroppen sladrer altid. Den er en vejviser, når den bruges rigtigt. Så ubalance, ubehag i kroppen fortæller altid, at der er noget i sindet, som skal kigges på. På den måde kan de her fysiske symptomer være en gave. En gave til dig i det her tilfælde om at tillade oplevelsen af sorte brikker. Det er først, når du tillader din vrede, og vi har alle sammen vrede, så længe vi sover. Indtil vi er fuldstændig oplyste. Det kan være vrede over det at tilsyneladende befinde sig i drømmen. Hvorfor skal jeg være her, når jeg kender sandheden? Men når du giver din vrede lov til at være der, og rummer den, som alt andet, der opstår her illusionen. Den er ikke bedre eller værre end noget andet. Det er bare vrede.
så svarer det til at favne den sorte brik i spillet tilbage til enhed. Vi gør helt, når vi favner. Vi skaber sygdom og problemer, når der er noget, vi ikke vil have. Blodtrykket og søvnen er bare det aller yderste lag. Men vi kan starte med at sige, okay, det er der lige nu i min oplevelse, så det må gerne være der. Og så gå dybere. Til alt det andet, der også gerne må være der. Fordi det er vejen til at ophæve det. Og fortvivl ikke over, at det er bare sådan, det er illusionen. Der er de her ting, og de vil være der indtil det ikke rører os mere. Alt er, som det skal være. Lige nu. Jeg håber, det var svar på dit spørgsmål. Jeg ser, at du er hel. Aldrig har været andet, og aldrig kan være andet, uanset drømmen. Hej igen.